hey, bare fokusere. Der er sidste runde, ikke også? Pas lige på, at du ikke bliver ramt et eller andet. Det er jo klart din, det er jo klart din kamp, der. Bare sørg, du er en fight, okay? Yes. Hey, det er din kamp. Okay, det er din kamp. Så sørg lige for at komme ind og afslutte dårligt nu. Okay? Hey, sørg for at komme ind og afslutte dårligt nu. Brug din boksning. Kør den der højre lige fra der. Brug dit spark ind i maven. Brug dit spark på lukket der. Og når du lige så snart du kommer i kvinden, så går du ind og tager med det her ben. Går du ind og tager en svag ben der. Går du ind og tager en svag ben, hop, og så bare knæ på. Lad dig svinge rundt med alle de albuer hele tiden. Der, bum, bam, bam. Vær lidt op og på tur her. Op på tæerne, vær lidt op på tæerne. Jab, 1, 2, body, lige albu. Bevægelse, bevægelse, kliv ind, spark, hvad det kommer. Okay, hey, det er jo lige dig selv om 3 minutter her. Okay? Hey, det er jo lige dig selv om 3 minutter. Så lige gå ind, du må lige afslutte. Okay?